Frese ud af skuddet. Det er glimrende hættet ind, det er Nagalo. 2-1. Stiger til værs her. Scorer sit første mål. Her står fuldstændig alene Nagalo. Nordsjælland slår den ind. Det er helt frit hovedstød til Nagalo. Alt for let spil for FC Nordsjælland i den lille boks. Og 4-1 til hjemmeholdet. Game over i Farum. Som frister sig fri. Men altså, han går fuldstændig uprovokeret igennem forsvaret der. Der er ikke nogen derinde at have nærkontakt med ham overhovedet. Igen en mulighed. Igen Kian Hansen fremmer Nagalo. Og så står det 2-2. Der er mål hele tiden i øjeblikket. Nagalo skynder sig at få fat i bolden for at komme frem. De var lige blevet advaret på et hjørnespark. Kian Hansen igen involveret. Og så er det Adamo Nagalo. Og så må vi jo se, om der er nogle af forsvarsspillerne, der ikke rigtig får gjort noget ved. Ja, det er det klubbermord derinde. Kian Hansen, Niama, Nagalo, 2-2. På banen. Det er en voksen mand, de har sat ind. Ja, det er det. Nu kommer Nagalo også. Det er helt vildt, det her, der foregår. 5-0. Hvad laver han deroppe? Nagalo. Ja, han kan også godt mærke, at hvis man skal score i en kamp som i dag, kunne godt være en god mulighed. Nu nærmer vi os det pinlige, synes jeg, for Randers. Han står altså, han er alene imod 4-5 Randers-spillere. Alligevel får han bare lov til at traske sig igennem. Det ser helt komisk ud. Der er bare folk, der simpelthen bare står og kigger på en midterforsvar.